Velkommen til Flamsted Centret. Centret er drevet frivilligt af KFUM-Spejderne Aalborg Distrikt. Og herude kun 20 km fra Aalborg Centrum, der står vi nogle rigtig flotte naturomgivelser på 24 tønder land. Områderne har både bålpladser og store pladser til jeres aktiviteter. Og indenfor, der kan I nyde vores pejsestue med blik ud over skoven. Desuden har Flamsted Centret plads til 60 sovende, og vi har et industrikøkken med både opvasker og ovn. Tag et kig på vores kalender og se, om der er ledigt. Vi byder både spejdere og andre organisationer og private velkommen.